Hej med jer. Sten fra Nørdoteket her. Den her video, det er en svarvideo til en anden YouTuber, RepairGuy.dk, som har lavet nogle videoer her i starten af året, hvor der sådan, han har kigget på et 4G modem, som er beregnet til ekstern montering. Han har ikke fået specielt imponerende resultater ud af det, og det har han undret sig over i en lille videoserie på en 3 stykker, eller sådan noget lignende. Jeg linker til videoerne her i beskrivelsen nedenunder. Og så kunne jeg se, at i deres kommentarfelt, så var der nogen, der nævnte mit navn og spurgte, om det var sådan, at jeg måske skulle blandes ind i det. Og derfor så tog RepairGuy.dk fat i mig og spurgte, om det var sådan, at jeg kunne tænke mig at kigge på det. Og det vil jeg da gerne lige først og fremmest sige pænt nej tak til. Af to årsager. For det første, så er jeg simpelthen for travlt lige nu. Jeg har rigtig mange ting på tapetet, så jeg er nødt til at, holde min to-do-bunke lidt nede, ellers så drukner jeg. Og det næste, det er, at det her det er et produkt fra et tilselskab. Og i og med, at jeg er ansat i branchen, så holder jeg vandtætte skodder mellem Nørdoteket, som er mig personligt, og hvad der sker i IT, eller undskyld ikke IT, men i telebranchen. Så jeg vil simpelthen ikke risikere at komme ud i, at der kan stille spørgsmålstegn ved min integritet, og derfor så er det simpelthen nemmere for mig bare at sige, jeg rører ikke ved produkter fra teleselskaber. Og det, altså, det samme gælder wifi-router osv. Det vil jo være super spændende at lave en sammenlignende test mellem forskellige teleselskabers produkter, men det vil jeg altså ikke røre ved, så længe jeg selv er ansat i branchen. Så sådan er det. Men derfor kan jeg godt komme med mit besyv. Jeg har set de tre videoer, som RepairGuy.dk har lavet. Og jeg vil da først og fremmest, så vil jeg da egentlig lige sådan, ligesom sige, at set fra min stol, så synes jeg faktisk, der er foretaget et fornuftigt arbejde. RepairGuy.dk har testet på en fornuftig måde. Han har lavet nogle sammenlignende tests, og jeg vil give ham fuldstændig ret i, at resultaterne er skuffende. Jeg tror faktisk selv, han er inde på noget af det, som han siger, at han bor relativt tæt på en sendemast, og derfor så forventer han egentlig selv, eller som han siger, han får ganske udmærket hastighed på hans eksisterende produkt. Og der tror jeg faktisk, at det er rigtigt, som han også selv siger, jamen når vi snakker sådan en ekstern monteret antenne, der hvor den giver mening, det er der, hvor det er sådan, at du har meget langt til sendemasten, hvor det er sådan, at du har meget dårlig hastighed, så kan det hjælpe, at du flytter den udenfor, alene fordi det er sådan, at du så dermed slipper for den dæmpning, der er i ydermure og vinduer osv. Du har mulighed for eventuelt at placere den højere, end du ellers ville kunne placere den, så du kan få den mere optimalt placeret i forhold til modtagelse. Det er egentlig det, der er fordelen ved en eksternt monteret antenne. Så hvis det er sådan, at du bor et sted, hvor du allerede har fornuftige modtageforhold, jamen så vil det egentlig ikke hjælpe dig at montere en ekstern antenne. Og det, der begrænser hastigheden på 4G-nettet for RepairGuy.dk i Kastrup, jamen det er ikke, at signalet ikke er stærkt nok. Det er, at der er mange brugere på samme mast. Så det er ligesom det, der kapper hans hastighed. Og dermed så vinder han ikke noget ved at få et bedre signalstyrke i en udendørs enhed, fordi det er sådan, at begrænsningen på hastigheden, den består i, at der er mange samtidige brugere på systemet. Så jeg ville egentlig heller ikke have forventet, at han havde fået væsentlig højere hastighed ved at montere den her udendørs antenne i forhold til hans eksisterende løsning. Det vil jeg sagt, så ville jeg heller ikke have forventet, at han fik så meget dårligere hastighed. Han burde have fået noget, der mindede om samme hastighed, efter min mening. Så der er tydeligvis et eller andet galt med det produkt, han tester. Om det er, det er jo et produkt for Huawei, og dem kan man mene alt muligt mærkeligt om, men generelt deres sådan mobile bredbåndsprodukter er i hvert fald efter min erfaring af ganske udmærket kvalitet. Så om det er et generelt fejl ved det produkt, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg vil måske foreslå, hvis der også han skulle prøve noget, hvis han har mulighed for det, det er simpelthen at oprette en sag hos hans teleudbyder og få den byttet. Altså det kan være, at det simpelthen er et defekt produkt. Jeg hæfter mig ved, at i en af målingerne, der fik han jo faktisk en hastighed, der mindede om, hvad han havde forventet.
hvor han i de fleste målinger fik sådan noget 20 megabit eller sådan noget, så lige pludselig fik han 100 megabit. Kunne det måske være noget så simpelt som en halvdårlig forbindelse, altså inde i den her cylinder-ting, han tester, som den udendørs enhed, der sidder jo de her LTE-antenner, og de er forbundet. Det kan selvfølgelig være, at de ligger i PCB, men det, jeg vil tro, at det er sådan, at det er nogle små eksterne antenner inde i kassen, der er forbundet med små koaxkabler ned til printet i sådan nogle små, fine connectorer. Hvis der er en af de connectorer, der har en lidt halvdårlig forbindelse, en halvdårlig lodning eller et eller andet lignende, jamen så kan det være, at det simpelthen er ved at han mekanisk har fedtet lidt med det, og sådan noget, så lige pludselig blev den lige god nok til, at det var sådan, at den kunne få en ordentlig forbindelse. Så det kunne måske være sådan noget, så jeg ville umiddelbart forvente, at, var sådan, at hvis han fik byttet den til et andet produkt af samme type, at så kunne han måske få bedre resultater. Så det var ikke så meget, jeg kunne bidrage med. Det beklager jeg meget. Jeg synes faktisk egentlig, altså, at der er blevet testet på samme måde, som jeg nok ville have testet. Jeg har ikke rigtig faciliteterne til at teste sådan i detaljer på mobilområdet. Mobilområdet er heller ikke mit primære område. Jeg er mere over i den kablede internetverden. Så jeg har ikke rigtig mulighed for ligesom at teste dybere end det. Jeg synes, at det er en valid test, der er foretaget, og de resultater, som der fremvises, tror jeg på, er reelle resultater. Det er ikke, fordi der er sådan, han har dummet sig i hans måde at teste på. Håber, I kunne bruge det til noget, og tak for henvendelsen. Sig til, hvis der er sådan, at der er andet, vi skal snakke om. Men som sagt, produkter fra ISP'er vil jeg helst ikke røre ved. Det var det. Vi snakkes ved.